jeg kan mærke, at det her er en af dem, jeg har glædet mig rigtig, rigtig, rigtig meget til. Den her, det er så genial. I fatter det ikke, mand. Hej alle sammen, og velkommen til min part 2 af en wish-video. De er længe eftertragtet i mit hoved, fordi jeg har haft de her ting til at ligge i sindssygt lang tid. Jeg har lavet en part 1, hvor jeg viser de første 7 ting, jeg har købt, der skulle gerne ligge 8 ting deri, for jeg synes, jeg har talt frem til, at jeg har fået 15 ting. Jeg har bestilt 14 ting, jeg synes, der var 15 ting, så vi må lige gå til bunds i det, fordi det er jo trods alt noget, jeg har bestilt måske for 3 måneder siden, og det kom efter 2 måneder, så har jeg lige haft det til at ligge hen over julen, fordi det tænkte jeg, der følte jeg ikke lige for at filme en wish haul. Og nu er vi simpelthen i gang, og det er simpelthen en video, jeg ville have filmet sidste januar for et år siden. Men så var det så, at hvis jeg bestilte, så gik der 2 måneder, og jeg skulle ud at rejse februar, marts og april, så det virkelig helt give mening. Jeg har prøvet at finde nogle ret brugbare ting. Det overordnede tema for videoen er brugbare ting til køkkenet. Jeg synes, de var ret fede, dem fra video 1 i hvert fald. De kunne i hvert fald godt bruges. Dog stikker der lige nogen ind imellem, jeg har set på Wish. Altså nogle ting, jeg har set på Wish, hvor jeg tænkte, det bliver noget til at eje. For eksempel snorkenæse dudlutter til min kæreste, som jeg købte. Dem fortæller jeg om i video 1. De stak lige også ind, fordi det bliver simpelthen noget til at eje, fordi vi har nogle snorkeproblemer herhjemme. Vores ananasplante virker åbenbart ikke. Jeg har skiftet trøje, fordi i anledning af, det er en ny video. Jeg håber ikke, det er for underligt, at jeg lige går fra rød til pink. Men det er også så, I kan forskel på thumbnailing. Skal vi ikke bare dykke i det? Jeg har en masse pakker nede i den her pose. Og som sagt, når det er så lang tid siden, man bestiller noget fra Wish, så kan man nærmest ikke huske, hvad det er, man har bestilt. Så det er også sådan lidt en surprise for mig. Og jeg tror, det er det, folk synes, det er lidt sjovt ved at filme de her videoer, der er man sådan, gud, hvad har jeg egentlig brugt 400 kroner på? Jeg vil skrive priserne nede i et af hjørnerne. Det hjørne, der er modsat af vandmærket, som jeg aldrig kan huske, hvad hjørnet er. Og jeg tror godt, jeg ved, hvad det her er. Det er genialt. Jeg har faktisk prøvet, altså som sagt, at finde brugbare ting, jeg synes, der er ret genialt, som jeg tænker, det kan jeg kun være i køkken. Yes, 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 yes. Jeg er bare ret sikker på, at jeg ikke bestilte den i hvid, men det er fint nok. Jeg er ret sikker på, at jeg bestilte den i metal. Det er en bøfmaker. Ej, men hvor smart er det lige. Se, så putter man bøffen herned. Hakkebøffen, kyllingebøffen. Hvad end man laver en bøf? Selvfølgelig fars bøf, ikke en ribeye steak, putter du ikke her i, men en fars bøf. Og så har du et låg, og pff, så har du en former. Kan I fornemme det? En former. Genialt. Det synes jeg faktisk er smart. Det kan jeg huske. Ej, den er lidt beskidt. Altså, det er jo så svært at lave bøffer. Jeg fik faktisk den her idé her, fordi min kæreste en dag overraskede mig med at lave hjemmelavet burger. Men så de der bøffer, vi får, altså når man laver hjemmelavet hakkebøffer, de bliver altid sådan nogle små, høje, tykke klumper. Og her, der kan man rigtig... Der kan man bøffe dem ned. Bøffe dem ned. Så det tænker jeg, det er ret smart. Så kan I måske få sådan lidt McDonald's-form. Fordi jeg hader, når bøffer bliver for tykke. Ah, det må virke det her. Det må være genialt. Jeg synes bare, jeg havde bestilt den i metal-look. Men whatever. Den her ved jeg også godt være i forhold til formen. Den er ret firkantet, og ja, den indikerer, hvad den er. Og det her, det synes jeg også, det er genialt. Jeg faktisk overvejer at købe ind på eBay. Den er inde på min indkøbskurv på eBay. Jeg vil bare lige teste den af fra Wish først, fordi hvis nu er noget... Vær, krejl og pis, skider jeg ikke at købe ny. Men som sagt, det sagde jeg også i video 1, jeg har konkluderet, at tingene er faktisk ret meget billigere på eBay. Jeg tror bare, at Wish er lidt hyped, og derfor tænker man, at Wish er billigst. Jeg har også meget tænkt på eBay, jeg har bestilt hjem, så det laver vi også en video med. Hvis I kan lide den her, smid et like, hvis I kan. Videre til pakken. Okay, den ser ret meget mere brallet ud, end jeg regnede med, da jeg bestilte den. Det er en hylde til køleskabet, og så sætter du den ind. Den har ligesom sådan nogle, og så gør den ligesom mere plads, så hænger den, I ved, på et køleskab har man de der hylder. Så hænger man den på en hylde, og så kan der være ting i. Og den ligner bare noget plastiklort. Altså, men den virker jo nok, den fungerer jo nok til det, den skal. Men hold kæft, hvor ser den bare billig skrammel ud. Det er nok den ting, jeg har modtaget, der ser alt for billig skrammel ud af alle de ting, jeg både har modtaget i video 1 og i video 2. Det var måske den, jeg havde glædet mig mest til. Ej, jeg har også en anden ting, jeg glæder mig ret meget til, som kommer i den her video, for jeg ved, at jeg ikke har pakket den op endnu. Men den fungerer nok. Og kæft, hvor ser den billig skrammel lort ud. Jeg ved slet ikke, om I kan se det, men den er bare sådan rigtig dårlig legetøjs plastikagtig. Så har vi noget her, jeg umiddelbart overhovedet ikke lige... Jo, nu ved jeg godt, hvad der er. Kæft, mand, jeg fik helt ondt i hovedet, det der. Nå. Ja tak, ja tak, ja tak. Ej, den ser faktisk fancy ud, den har sådan en her i. I kender dem nok for æbler, så når man gør sådan her, og så kommer der æbleslices ud. Den her, den er til mangoer. Hvis der er noget, jeg bare sådan kan finde ud af at skære i den her, den ser godt nok også meget ramponeret ud. Nå, fuck det, den virker nok. Hvis der er noget, jeg ikke kan finde ud af at skære i den her verden, så er det mangoer. De har en mega stor aflang sten ind i midten, og den sten skal jo så være i det her hul her. Som ligner lidt en vajayjay. Men I ved, hvad jeg mener. Så skal man ned, og så skulle mangoen engang komme på hver sin side, ligesom man gør med et æble. Den tror jeg, den fungerer mega godt, for jeg køber aldrig mangoer, fordi jeg synes, det er så bøvlet at pille. Eller ikke pille, skære, udvide, få indvold af, hvad gør man. Men jeg tænker, måske man kunne begynde at købe flere mangoer, når man har sådan en her.
Genialt. Dog er den da lidt grim i gul. Det ved jeg. Hvis jeg havde valgmuligheden, så tror jeg i hvert fald ikke, jeg har valgt gul. Men det kan godt være, jeg ikke kunne vælge. Jeg kan mærke, at det her er en af dem, jeg har glædet mig rigtig, rigtig, rigtig meget til. Den her, det er. Så genialt. I fatter det ikke, mand. Det her papir, det kan simpelthen ikke flås af. Kæft, mand. Er det panserpaper eller hvad? Ja, fedt. Fik jeg den her læs af. Ja tak. Ja tak. Og ja tak. Det er en triple multifunktionel avocadoskræller. Ikke skræller. Udhuder. Udhuler. Udvider. Man får indvoldt ud, ligesom med mangoen. Kom ud, Knud. Say hello to the world. It's a boy! Ej, stop, siger. Ej, nu skal jeg vise jer, hvordan den her fungerer. Heroppe har vi en kniv. Starter med at skære avocadoen over, altså som du gør med en kniv. Det gør du med den her kniv. Så flækker du den. Så er der altid en latterlig belastende sten. Der er der en stenfanger her. Klapper du den ned, så har den sådan en duk, der får fat i stenen. Bum! Så sidder stenen fast her. Ud med den. Så har du en udhuler, som laver slices. Kan I fornemme det? Putter du ned i den halve avocado, hvor stenen selvfølgelig er fjernet. Og så udhuler du. Og så har du slices. Den her er jeg virkelig excited over. Fordi Guds gave til mennesket, det er jo avocado. Det er vi alle sammen enige om, håber jeg. Og den virker faktisk overhovedet ikke brællet. Altså det her, det er sådan noget mat, blød, plastik, gummi-ish-agtigt noget. Altså den virker sådan noget, du kunne have købt i Merco. Jamen den ser overhovedet ikke brællet ud. Den virker overhovedet ikke brællet. Og den er virkelig god kvali, og den er tung, og den er formet. Og den virker virkelig, som om det er et godt køb. Men nu skal jeg jo selvfølgelig lige prøve den. Og så kan det være, den er lort. Okay, vi har en helt firkantet, lidt tung boks her, som jeg ikke lige ved, hvad skulle være. Nu ved jeg godt, hvad det er. Kom ud! Kitchen and home and everything for today's living. Kæft, den virker professionel, den her. Det er sådan en lille boks. Nu skal jeg vise jer. Den er genial. Den er godt nok blevet smadret, hva'? This is a lifesaver. Prøv at se her. Nu skal jeg lige selv finde ud af, hvordan den virker. Jeg ved ikke lige. Altså, den er tung, den er robust. Jeg forstår, hvordan den virker. Du putter et, hvis du spiser meget fed hvidløg. Altså, det fede hvidløg, det er dem der ikke er hvide hvidløg, men det er dem, der er fede hvidløg, du skal pille ud af sådan en lille. Det er så forvirrende med de der løg og deres navne. Du putter et fed hvidløg hernede i, og så er der en kvaser. I kender måske godt en hvidløg til kvaser. Så kvaser du den. Og så er den jo kvast. Og så er der ligesom en rest her, der moser den i tern. Så er det kvaste hvidløg kommer ned i den her lille skål. Og så siger du duk duk, og så tømmer du den. Ej, der er nogen, der banker på. Fuck, sådan noget hedder jeg. Jamen, jeg ryster helt. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg er virkelig angst for, når folk banker på. Jeg ved ikke, hvad sker. For helvede. Altså, jeg er sådan helt. Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, at 44 er chok. Det vi kom fra, det var, at så kommer det ned i den her bøt her. Noget smart, jeg lige kan se, det er, at der er en anden rester hernede i bunden. Det kan jeg ikke. Det skal jeg nok bruge en stærkere person til, som er min kæreste. Der kom den. Hvis du gerne vil have din hvidløg i sådan aflange firkanter, hvad sådan noget hedder, så kan du så skifte den her ud, den her lille rest. Der er lige en grå rest her. Kan I høre, jeg bæver lidt på stemmen? Jeg blev fandme bange, da der var nogen, der bankede på. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg er så panisk, når folk kommer til vores dør. Don't know why. Vi skal videre. Okay, det her det er heller ikke noget til køkkenet, og det er noget, jeg har bestilt, og jeg kan mærke på pakken, at det er alt, alt for stort. Jeg har bestilt sådan nogle gummidutter, der skal under vores stol, på de kriser gulvet. Det er sådan ligesom en sko, man putter på sin stol. Den her, den er så bare voldsom stor, kan jeg se. Altså, det er jo alt, alt for stor gummidut. Men det er jo lidt svært at vælge størrelse, når du bare siger, vil du have variant 1, 2, 3, 4. Så det var i hvert fald fejlkøb, så nu har jeg 8 gummidutter, der er alt, alt for store. What is life? Det her, det er også en køkkenting, og jeg ved godt, hvad den er, nu når jeg lige mærker den. Det er en hvad hedder sådan noget egentlig? Det er sådan en, du kan putte på en agurk, eller en gulerod, eller en squash. En aflang grøntsag, hvis I kender sådan nogen. Putter du dem herinde i, skruer du, twister, og så laver den spaghetti-strimler ud af dine grøntsager. Og så kan du koge dine grøntsager. Måske ikke lige agurk, så du koge, men I ved, hvad jeg mener. Og så kan man lave grøntsagsspaghetti. Er det ikke mega smart? Og jeg vil gætte på, at den her, han har givet 7 kroner for. Men jeg skriver det ind. Mega smart lille gadgets. Så har vi den aller sidste ting tilbage. Umiddelbart ved jeg ikke lige, hvad det er. Ej, den er også genial. Prøv lige at se den nice indpakning. Den virker som noget, du kunne købe i Merco. Fuck, den havde jeg glemt, mand. Det her, det er virkelig altså også dovenskaben længe leve. Det er en, lad os bare kalde det en oliven-vindruesplitter. Du putter simpelthen en oliven eller en vindrue ind i det der lille bitte hul. Det gør du sådan her. Og så bliver den delt i 4, fordi der sidder 4 knive hernede i sådan et kryds. Og så hvis du fx laver en salat, og du gerne vil have skåret vindruer ud, eller du gerne vil have skåret oliven ud, så putter du dem ind, bum, putter dem ind, bum, putter dem ind, bum. Og så lader de bare ud her, putter ind, bum, putter ind, bum. Og så er dogenskaben længe leve, så har du skåret vin, altså nu er det lige ikke kommet i tanke om, også sjejtomater. Men I ved, små brugte ting, som man bare ikke gider at bruge sin tid på at skære. Det er sgu da genialt, det kan også være, at man kan bruge den sådan til frugtsalat. Putter man bare lige et stykke pære ind, bum, et stykke æble ind, bum.
genialt. Den havde jeg fuldstændig glemt, jeg havde købt. Jeg ved, hvad min kæreste siger til alle de her gadgets, jeg har købt. Han er sådan en type, han kan godt lide gadgets, så jeg tror, han er okay med det. Og desuden har jeg også brugt min egen penge, så han har bare været glad. Det var simpelthen alt for min video med min wish ting part 1, part 2. Jeg ved ikke, om den skarpe ser fandt ud af, om der var 15 ting i alt, eller om der var 14 ting i alt. Jeg har ikke lige helt koldt styr på det. Ellers er det gerne tilbage at sige... I kan følge mig på sociale medier, der siger Alex Meyer. Og så håber jeg, I kunne lide videoen. Giv en like, hvis I kunne. Glæder jeg til eBay. Haul, det glæder jeg mig selv til. Jeg synes, det er nogle fede ting. Jeg prøver så vidt muligt ikke at købe braller. Jeg prøver at købe ting, der er brugbare, fordi det synes jeg, det er ret fedt at bruge sine penge på. Og så er der gerne tilbage at sige, jeg håber, I kunne lide videoen. Smid en like, hvis I kan. Det har jeg lige sagt. Og så ses vi jo bare på den anden side. Hej!